årti. Bare 19 her. Så det er altså en ganske stor opgave at samle sådan en næsten sådan komplet 20. Nej, det er en kæmpe opgave at skal lave sådan en nærmest komplet Anders Andblad samling. Det er sådan nærmest, ja, det skal man i hvert fald bruge mange timer og mange penge på. Det er 30, 31. Så der mangler sådan 10 numre der. Lad os få dem på hylden her. 42. Lad os lige skrive det på. Så kan jeg lægge det hele sammen en gang her. Men det mangler 79, den sidste. Og nu skal lige have en Torcola. 78. Og mangler vi 79 her. Jeg tror, så 79 ligger her. Det gør det, men sandt, det er mine her. Lad os lægge den op her. Men nu er der lige et glas cola. Det kan også godt være, og jeg sidder og stresser nu her. 17% strøm. Den splitter. Skal vi bare fortsætte til kamera dør her? Med den fart, jeg er på nu, kan jeg måske lige nå det, inden kameraet dør. Det er mine 1979. Yes. Så mangler 1-7 mangler. Det er jo startet af 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, plus 6 plus 7. De 7 første mangler i 79, det var meget. 8. 9. 10. 11. 12 mangler. Så har vi 13. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 mangler, 22, 24, så har vi 25, og så har vi 2, 26 her. Min egen her, den ser super flot ud. Der er bagklappen med her. Det er sådan en rigtig, rigtig samleeksemplar. Der er ikke noget som helst skadet. Det er sådan, de skal se ud. Hvis de så sådan ud alle sammen. Lad os lige kigge på den her. Det vil ikke undre mig, at der er noget pap i midten, men den tager jeg altså ikke fra. Nej, det er 79. Lad os skrive duplet. Men det er sådan rigtig, rigtig samler eksemplar, det her. Der er 27 mangler. 28 mangler. 29 mangler. Og så 30. Og 31 mangler. 32 er der 2 af. Den her mangler, jeg ved ikke om der er nogen klap på. Nå, den her har et papindlæg. Nej, der er ikke nogen klap på. Det er så på side 18. Hvis det ikke har det, jamen så... Det har den her også.
Min virker så lidt bedre stand. Men lad os lige bladre den igennem her. Men vi er ved at løbe tør for strøm, så vi kan ikke sådan nå meget, ikke? Og så er der indlæg her. Ja, det er ikke indlæg, der er sådan noget papalløg. Det er der i rigtig mange, det er ikke dem jeg kalder indlæg. Det kan være legetøjskatalog eller sådan noget. Det jeg kalder indlæg, det er noget legetøj, plakat, skema, et eller andet, det er 33 havde jeg ikke, der er en ny en her. 33 her. 34 har jeg. 35 havde jeg ikke, det er en ny 35. 36 havde jeg heller ikke. 37 er der to af, når jeg kigger på min egen her. Der er ikke nogen bagklap, men der er noget papalløg. Heller ikke noget bagklap, og også noget papalløg den her, men min virker bedre stand. Men der er så skrevet på her. Der er skrevet op i hjørnet. Jeg tror ikke, man skal beholde den. Jeg tror, det er bedre at beholde den, der ikke er skrevet på her. Selvom den er dårligere stand. Desværre. Yes, lad os gøre det. Otte og tredive havde jeg ikke, så det er noget nyt. 38. Der er så 2,39, men det giver mig, hver gang jeg har en ekstra, giver mig en chance. Der er ikke nogen bagklap. Der er noget pap i her. Der er der jo stort set alle sammen på side 18 her. Der er der ikke den her, det er væk. Så jeg tror så, den her skal beholde her. Min egen her. 39, og ved der 40, den havde jeg ikke. 40. Så har vi så 241. Ingen flap på, men der er noget pap i her. Det tror jeg trækker op, hvis jeg er i der. Lad os lige se side 18. Det er der også i den her. Lad os lige kigge, der er skrevet på. Nej. Ryggen er pæn. Og der er skrevet en lille smule herop. Yes, lad os lige bladre den igennem der. Men det er 10.000, mange tusind andre sandbrede, jeg skal have for at kunne sidde og gøre det her og samle pæner der. Så du vil se, hvor det bliver svært lige at ramme lige alle dem, man mangler. Det er jo 20.000 andre sandblade, man skal have der. Men på et tidspunkt vil man nok få det. 41 her, så 42. Hvis der er sådan noget mærkeligt, som om at den er blevet klippet her. Der er noget med nummer, tror jeg, skal, den her skal jeg ikke beholde. Der er sådan, jeg tror den er klippet her. Den er klippet langs siden. Du kan se nummer 21 her. Det tal sidder jo helt anderledes end det her. Jeg tror jeg skal beholde den her, og jeg ved ikke hvad andet galt med den her. En der har klippet inden der, 42, med en hobbykniv eller noget andet der. 42 her, så 43. Det er ingen bagklap, og der er noget indlæg her. Nå, der er noget papalløg. Nå, nyt festlig kartonark med Anders Signe påklædningsdukke. Ja, det er det, jeg kalder indlæg. Det er noget andet noget, det er der ikke i her. Hvis den var der, skulle det tages fra. Der er heller ikke det der pap i den her. Så det er den her beholder her. Nej, det der indlæg.
med Anders Signe poklingsdukker, det er der ikke. Hvis der var det, så har jeg taget den fra. Der er 44, er der to af dem. Min ser rigtig flot ud. Er noget pap i midten her. Ryggen er flot. Ryggen er splittet lidt her. Og ikke noget pap. Det tager vi den fra der. 44, så 245 her har min ser pæn ud. Jeg kan mærke, der er noget i midten her. Jeg har pap i midten, og ryggen er rigtig flot. Og ryggen er flot her. Ryggen er som endda også meget pæn i den her. Også pap i den her. Ja, så skal vi lige kigge ekstra. Det kunne være, der er skrevet på den. Nu må vi bladre den igennem her. Lad den igennem og kigge indeni, om der er bukket og revet sider eller noget her. Og det er top og midten her. Det er svært, de er sådan nogenlunde lige pæne. Nej, den er revet i bagsiden her. Det er sådan noget, man siger, den er revet i bagsiden, så den, det er nok dem, vi skal tage fra her. Men det kan den her også blive, så bladrer den her igennem her også. Den har så en lille rive i bagsiden, men det kan være, at der er endnu flere. Der er jo reddet en masse sider inde i her. Så siderne ikke sidder ordentligt fast, så tager jeg bare den anden der. Den har også reddet bagsiden, den her. Den har også et lille rive her, og, men den har mere. Det der rive er nok det samme sted, men den er længere. Der, lad os bare beholde den her. Yes. Det er svært, det er de begge to rede. Det er så 45, og så er der 246. Min har det der papperløg, og ryggen er lidt slidt, men hel. Ryggen er det samme, slidt lidt, men hel her. Og det der papperløg mangler på den her. Det virker som om, der får lidt fugt også, så lad os tage den fra. Det er så 46, så 247. Min har pap, og ryggen er, sådan sidder der fast i hvert fald. Det gør den også i den her. Har også pap her. Yes, er der tegnet på den her? Den har sådan lidt, lille smule snavs. Den har været bukket her. Jeg tror, det er den, vi skal beholde her. 47, så 248. Ingen bagklap, man har pappet her, og ryggen er pæn. Det er den her også, ryggen er pæn. Ikke noget pap i, så 48. 49 havde jeg ikke der, så det er en ny 49. Så er der 52'er. 52'er har papindlæg her. Ryggen er så nærmest som ny. Sådan skal de se ud her. Det er et samleeksemplar her. Ryggen er skam også okay her, men den er sådan lidt krakeleret og, og ikke noget pap. Det er også, det var bare noget, han tager fra. Han tager, tror, han tager en tomfar der.
Og så har vi 51, den havde jeg faktisk ikke. 51 havde jeg ikke. Der er tegnet her, det er lige meget, jeg havde den ikke. Og så har vi 252 af min, den er laser, den er rigtig grim. Det er ikke grim, den er rigtig brugt at laser. Så den anden her er faktisk bedre her, den har jeg givet 86 øre for. Så er der noget